Pozinho. Det var da meget smart, det lige. Så fik du lige en lys i det, hva'? Jeg stod og filmede det, men jeg fik det ikke med. Duk. Jeg glæder mig til at se i aften, Kim. Ja, det er ham, der sidder derovre i det sorte tøj. Genial. Hvorfor gør du det ikke igen, når jeg har fokus? Jamen, der er noget, der hedder klip og klister her. Vi har jo ret ikke helt langt med. Alternativ læsning. Kør ned igen. Kør ned den anden ende igen. Hvordan får I sten op? Du står over i en sten. Ding, ding. Skal jeg give den et halvt vandskub? Og hvis du starter geden og kører den til 10 cm længere frem, så er knatter. Lægger skoven op for os. Det skal jeg kun lade sig gøre. En dårlig arm. Yes. Ind i forbi skoven.